Vi har besøgt professor Lars Østergaard, som vi alle kender fra TV i forhold til corona. Vi fik en positiv snak om situationen i dag. Og mange har spurgt om, hvad lavede Lars før coronaen? Der var jeg også professor og ledende overlæge her på afdelingen. Og det er jo sådan, at der var jo også infektioner til, før coronaen kom. Og infektioner, det er jo sådan noget som for eksempel hjernehindebetændelse, lungebetændelse, blodforgiftning, HIV og smitsom leverbetændelse. Og alt det, det tog jeg mig af, før coronaen kom. Men er de så, på venteliste nu? Det kan man faktisk godt lidt sige, fordi de her sygdomme, som smitter, mange af dem, de smitter jo faktisk også på samme måde som corona. Så når vi havde lukket ned i samfundet for at undgå coronasmitte, så var der jo faktisk også nogle andre af de her infektioner, som vi ikke så ret mange af. Det var for eksempel influenza, som vi jo stort set ikke har set i 2 år. Og så var der også sådan en som smitsom hjernehindebetændelse, altså meningitis. Den har vi faktisk heller ikke set nær så mange af, som vi har gjort før. Mange snakker om senfølger efter et coronaforløb. Det er sådan, at på landsplan, så har vi nu set 5.000 danskere, som er kommet ind med senfølger i en sådan grad, at de ikke kan passe deres arbejde eller lave det, de sædvanligvis gør. Det svarer til cirka 2% af dem, der har været smittet. Og det er typisk nogen, der ikke har været indlagt, men som altså bare er gået derhjemme og været syge, og det typiske er også, at det er nogen, der i øvrigt har været fuldstændig friske og raske. Så det er altså ikke nogen, der går rundt med kroniske sygdomme. Vi laver i øjeblikket et forsøg, som altså ikke er færdigt endnu, men hvor vi prøver at give noget medicin, som er i stand til at øge energiniveauet i kroppen. Og hvis det virker, så har vi en mulig behandling til de folk, som også går rundt og har senfølger i øjeblikket. Danmark var det første land, som åbnede helt op. Vi var på forsiden i hele verden. Vi var i hvert fald i en situation, hvor at, der var rigtig mange, der havde fået 3. vaccinestik. Og det 3. vaccinestik, det er sådan en boosterstik. Og det, den gør, det er, at den booster immunforsvaret så godt, at den kan modstå virus i en sådan grad, at man ikke bliver alvorligt syg. Og det vil sige, at vi stod lige pludselig i en situation, hvor der var rigtig mange mennesker, der nok godt kunne blive smittet, men faktisk ikke kom på intensivafdeling, kom ikke i respirator og mistede ikke livet. Og så kan man jo godt begynde at lukke op, fordi det gør jo ikke så meget, at der er meget virus ude i omløb i samfundet, hvis bare ikke, at der sker noget alvorligt ved det. Når virus er derude, så er det jo faktisk også med til at give sådan en immunitet, altså faktisk også være med til at booste immunsystemet. Så vi havde både den 3. stik, og nu har vi så også haft den her omikron, som ikke er så farlig, til at give yderligere et boost. Så man har både noget vacciner, der har boostet, og man har noget virus, der har boostet ude i befolkningen. Og derfor står Danmark faktisk et rigtig, rigtig godt sted, sådan at vi nu kan åbne samfundet op, uden at det kommer til at overbelaste sundhedsvæsenet, i hvert fald ikke intensivafdelingerne, og heller ikke sådan, at folk de kommer til at miste livet.